Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. I denne svære tid, der er det vigtigt. Vi bliver ved med at bryde smittekæderne. Derfor så skal vi huske håndsprit. Hej alle sammen. Jeg vil bare lige minde jer om, at I skal huske at vaske jeres hænder. Husk at holde afstand til hinanden. Og så skal I huske at spritte af. Det er vigtigt, at vi passer på hinanden og tænker på hinanden. Og det gør vi blandt andet ved vaske hænder. Vask jeres hænder. Vask hænder. Hold afstand til hinanden. Vi holder afstand til hinanden. Jeg er fuldt vennesprog om at holde afstand. Sådan her kommunikerer jeg med mine venner. Hej då. Sammen står vi starkast, men var för sig. Husk att hålla avstånd.